Hej og velkommen til min kanal. Jeg er Marolle, og i dag skal vi spille lidt Sims. Og vi skal bygge lidt i Sims. Når du ser denne her video, så har du nok også set episode 15, hvor at vi fik flyttet Snehvide ind. Vi fik flyttet Evie ind. Så nu bor Askepot ikke alene mere. Det betyder altså også, at det her lille bitte hus, og så sådan her. Jeg var ikke lige inde i Sims. Ups. Det her hus her. To værelse, badeværelse, et værelse. Kalder man det egentlig ikke et værelse? For det er et værelse og et badeværelse. Ja. Den har jo faktisk lige præcis det antal, den skal have. Hvis man kigger heroppe, er 32 ud af 32 for at have mikroboligniveauet. Jeg kan ikke lige huske, altså her, der er ikke så mange regninger, og man er mere tilpas, hvilket jo er rigtig godt, fordi at det er en stor grund, der er meget at skulle betale, men nu har vi selvfølgelig to simmer mere. Men her, der kan færdighederne også rykke sig hurtigere, og der er lidt mere behageligt. Men her, altså, alle enige, altså, positive, altså, lige så snart du møder nogen, så er du nærmest venner med dem. Det her gror fantastisk, og man er tilpas hele tiden. Og der er også det med færdighederne, herlig hygge. Altså, der er virkelig mange ting i det, men det vi kan gøre, vi kan lige kigge her. Denne her, den gør, at din hjemlige stemning gør det nemmere for simmer at dykke os inden for huslige færdigheder som madlavning, mytologi, fingerfærdighed og havearbejde. Den har vi jo egentlig for Askepot, for det var egentlig mest havearbejde. Madlavningen har hun også stedet rigtig fint i, så den tænker jeg fjerner. Naturbrønd, den sænker el- og vandregninger, så det vil vi gerne have. Denne her, det er møntfin. Altså, man kan nemt finde mønter omkring. Den tænker jeg ikke, vi behøves. Men vi skal have noget god jord. Fordi vi skal have succes med det her havearbejde. Altså, her skal vi tjene lidt penge. Den sidste, den ved jeg ikke, hvad fred og ro. Der er noget ved denne grund, som bare gør den til det perfekte sted at sidde og læse. Simmerne forstår mere, og derfor udvikler de færdige og hurtigere ved at læse her. Den spændt humør forsvinder også hurtigere. Den tænker jeg ikke, vi skal have. Romantisk aura. Det behøves vel ikke. Evie er faldet, lad os. Men den her, den løfter stemningen. Når solen går ned, kan simmerne blive energisk, glade eller inspireret. Naturlig løsværd, det er maling og fotografering. Jeg har lyst til at vælge hjemlig igen, fordi den er bare så fin. Altså, vi har ikke nogen børn endnu, så det er heller ikke noget, vi sådan behøves. Privat bolig. Afskrækker de fleste ubudne gæster. Jeg tænker, vi tager solskinstrålen. Det tænker jeg er fint, fordi behagelig brise, det er sådan træning og sådan noget. Og det er heller ikke det. Hov, vi kunne jo vælge gemytlig. Den rummelige, men intime atmosfære gør det nemt at forbedre sin karisma og sin færdighed. Nå, jeg troede faktisk, at man nemmere ville kunne få venskab og relationerne. Jeg synes nemlig, at det med relationer, det er svært. Er der noget af det her, vi skal have? Jeg tænker nej. No. Alt er godt. Jeg tænker, at de gemmer mange af de her ting i inventarlisten, og så starter vi bare helt fra scratch. Jeg tror, vi prøver at beholde den her, fordi jeg er bange for, at hvis vi flytter med det,
at det så går død. Så det gør vi ikke. Har vi noget i inventarlisten? Det har vi. Og det er noget af det hjemme fra Snehvide. Åh, noget opvask. Fantastisk. Kan vi bruge den? Sidst vi havde noget, der sagde den, at vi ikke kunne bruge den, fordi det ikke var vores. Men det kan vi. Så spørgsmålet, om vi ikke lige skal beholde den her. Baser inventarlisten. De her stole her. Når det var til det der lama. Jamen, det kan vi da... Altså... Askepot gad jo ikke at betale os, så... Så kan vi da bare lige gøre sådan her. Og vi har også en computer. Kan vi bruge den? Altså, ups. Hvis vi skal bruge den, så skal den jo nok vende mod stolen. Hovsa. Nej. Sådan her. Jeg vil lige så godt tjekke det. Fordi så er vi på den sikre side. Jo. Nu mangler vi betale regninger. Det må vi håbe, vi har råd til, når vi er færdige med at bygge. Og der er også den der. Computerprogramme. Vi har 2. 640. Jeg har lyst til at beholde den der, men vi kunne få så mange penge for den. Det tænker jeg lige over. Hvis vi mangler penge, så ser vi, hvad for en af dem vi sælger. Sådan. Ja, jeg vil lige rydde lidt op her. Putte nogle af de her ting i inventarlisten. Og se, hvor meget nyt vi skal købe. Og så håber jeg, at de her de er i vejen. Fordi det er jo her, vi skal bygge. Jeg tænker, at vi sætter huset sådan... Eller skal vi bare sætte den midt på grunden? Bare sætte den her. Jeg synes, den her den er lidt i vejen. Skal vi flytte den herover? Det tror jeg, jeg gør. Jeg tror, jeg flytter planterne herover, så krydser jeg fingre for, at de ikke går væk. Det må de. Vi sætter planterne herover i hjørnet. Ja, det vil være fint. På et tidspunkt vil jeg også gerne have hegn rundt om. Jeg snakker alt for meget. Vi skal til at i gang. Jeg putter tingene i inventarlisten og fjerner det på grunden. Okay? Vi ses om et øjeblik.
Halløj, så er vi tilbage fra Speedbuild og vores lille timelapse. Og jeg gjorde det, jeg sagde, jeg ikke ville gøre, og det var, at jeg ville flytte planterne, men jeg følte, de hørte med til herover, og så blev de nulstillet. Som I nok lagde mærke til, så gik det begyndte at hakke helt vildt. Jeg håber ikke, den hakkede alt for meget for jer, men den begyndte at hakke rigtig meget ved mig. Så derfor så blev jeg nødt til at lukke ned. Og det har også betydet, at nærmest alle planter er forsvundet. Jeg håber, det der jordbærplanterne. Det er det. Fordi at hvis vi skal have et barn, som vi snart skal have, så skal vi spise nogle jordbær, for vi skal have en pige. Det er jo en del af det her Legacy Channels. Efter at jeg har lukket ned og åbnet op igen, har jeg lige tilføjet nogle vindmøller herom, så vi kan få sparet nogle penge. Jeg har tilføjet et basketmål. Jeg har tilføjet nogle ildfluer rundt omkring. Jeg har tilføjet et bord her med en lille parasol på, som så har en fin udsigt herudover til vandet. Jeg tænker, vi skal have en pool på et tidspunkt, og på et tidspunkt skal vi også have, hegn rundt om af en eller anden grund. Det har jeg ikke lagt mærke til. Her, der forsvinder stregen lige. Sjov. Og så har jeg tilføjet en terrassevarme herovre. Ja. Så det her, det er vores hus. Vi har vores miljøting herovre. Lidt gemt af vejen. Og så har vi huset her. Ja. Ja, de står jo der, hvor vi efterlod dem, så jeg har ikke spillet med dem, så de står bare. Jeg rykkede huset lidt tilbage, fordi hun stod faktisk i ved siden af hendes seng før. Så huset rykkede lidt tilbage, det kan jeg godt lide, også fordi vi har så stor en grund. Så behøver vi ikke have det hele helt op til huset. Og så har vi vores lille have herhenne, som desværre er gået lidt død. Jeg håber, at vi kan få det reddet. Det var her, vi tjener mange af vores penge. Og vi har ikke særlig mange nu, fordi vi har købt vindmøller og sådan noget. Ja, vi har beholdt jo mange af de ting, vi havde i forvejen. Men vi har endt med, jeg ved ikke hvorfor, at det vindue skal stå fremme. Men vi har fået lavet et lille værelse til Snehvide, som er gult og blåt, ligesom Snehvide er. Vi har et badeværelse. Jeg startede med ikke at sætte håndvask ind, og så tænkte jeg, Nu begynder vi faktisk at tjene penge. Jeg tænker også, at vi har et job. Jeg tænker ikke, hun skal have et job. Hun skal nyde livet nu. Det er værd, hun kan komme herind og male på Askepot og Ivis værelse. Ja. Og vi havde jo to computer. Jeg valgte at beholde begge to, for så havde jeg videre en. Og Askepot havde også en. Eller Askepot og Ivi. Fællesværelse. Malerum, og så jeg havde ikke rigtig noget sted, jeg kunne sætte fjernsynet, hvor det sad ordentligt. Så nu satte jeg det her ind, så kan de sidde i deres seng og se fjernsyn. Ja. Så det er vores hus. Det er sådan, det ser ud. Vi spiller lidt skak herude. Spiller nogle spil her. Når de får spilleklubben over, burde jo faktisk lige have råd til en stol mere. Det har vi. Ja, det var ikke særlig dyr. Så når de har spilklubben over, kan de da sidde tre og spille. ja. Det var det for denne her gang. Jeg håber, I kunne lide, hvad I så. Har de fået opgraderet deres hus lidt. Det var ikke bare tilbygning. Det her, det var virkelig rive det hele ned og bygge det op igen. Så og så tænker jeg, at så er der jo faktisk plads til et barn på et tidspunkt. Nu må vi se, om Snehvide bliver længe nok til at se, at de får børn. Det håber jeg, at hun gør, fordi det ville da være fedt, hvis barnet kunne møde sin bedstemor. Og vi er stadigvæk en minibolig. Altså,
vi kom faktisk til at blive i minibolig. Vi var op på lille bolig, men vi har fået skrænket det godt ind til, at det er en minibolig. Ej, jeg har virkelig lyst til et tæppe under, hvad hedder det, under det her spisebord. Den er for stor. Altså, jeg er helt vild med de her forskellige tæpper, der er fra det her vasketøj og sådan noget. Også den her Dream Home Decorator. Altså, de er også bare... Den her passer helt vildt godt. Er det den? Den har vi ikke flere steder. Jeg måske farve på den her stol. Ej, se nu her. Nej, to hvide. Det er fint. Jeg kan godt lide, der er sådan lidt mixmatch. Altså, de passer farvemæssigt med forskellige farver. Det, hvad hedder det? Stof på. Vi gør den her lidt anderledes. Ej, det er også en fed farve. Sådan her. Jeg match til bordet. Se, sådan der. Fantastisk. Jeg er vild med det. Men så tror jeg også, vi skal sige... Ej, det ville jo også være fint med tæppe herinde ved Snehvide. Ville det ikke det? Bare sådan et lille tæppe. Store hjul. Det går ikke, det er for stort. Denne her ville være meget fin. Så er den også her under skrivebordet. Det er fint at komme lidt mere blå ind i. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om vægfarven, men nu er det sådan der. Godt. Jamen, så tror jeg altså, vi siger, at det var det for denne her gang. Jeg håber, I kunne lide, hvad I så. Det her, det er Disney-grunden. Altså Disney... Burde egentlig hedde kaldt det Disney Legacy Grund? Grund? Disney Legacy Grund. Grund. Det er svært at sige engelske og danske ord sammen. Den her. Ja. Det her, det er Askepots hus. Hun er meget glad, som I kan se. Især når man lige er blevet nulstillet. Det er de vist alle sammen. Der står de bare sådan helt passivt. Ja. Men det var det for i dag. Jeg håber, at I kan lide, hvad jeg ser. Og så bliver det spændende, hvad Askepot synes. Og hvad Snehvide synes. Hun var jo ikke helt tilfreds med det, vi lavede i hendes hus tidligere. Men nu er det jo Peter Plys og Petras hus. Og de var rigtig glade for det. Desværre fik vi ingen penge for det. Men vi krydser fingre for, at vi får penge for det næste, vi laver. Kan I have det rigtig godt? Hej! Nej, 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 nej! Jeg vil lige tage et billede til den her video med, at vi skal bygge et hus. Og så skal jeg det her. Nej, hun er lige flyttet ind. Hun kan ikke dø nu. Jeg har lige lavet hendes værelse. Og plus, jeg skulle bare tage et billede og så lukke ned. Nej! Jeg prøver at se, om jeg kan lukke spillet ned uden at gemme det, men vi bliver nødt til at lade det her udspille sig. Det kan desværre ikke komme udenom, men jeg har ikke gemt det med tæpperne og at vi har ændret stolenes farver. Men jeg tænker, det er okay. Jeg prøver at lukke ned uden at gemme, men hvis nu det ikke virker, så skal den her video lige vise, hvad der kommer til at ske nu. Så. Det var ikke det her, jeg havde planlagt skulle ske. Jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. Snehvide er vores første generation. No. Så, jeg tænker, at vi skal lige... Nej. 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 Gå herhen. Stop manden, Melin. Nej. Jeg er ikke klar. Jeg er ikke klar. Nej.
Nej. Han er der jo. Nej, ikke nu. Snebide. Nej. Nej. Snebide. Jeg er ikke klar. Jeg havde bare sendt dig i seng, så jeg kunne tage et billede uden dig. Okay. Jeg prøver. Maska. Kan jeg nu? Tryl for Snebide. Ej, det må ikke ske. Det må ikke ske. Nej, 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 nej. Kom nu. Jeg skal prøve at tage dig sammen. Snak med manden med lægen. Sjælehyster. Kom nu. Hun betyder så meget for mig. Please. Oh. Det er så lille et hus, at det er svært at få til at lade sig gøre. Stop så. Skal vi stå fra denne her vinkel? Sådan her. Oh. Hvad siger du? Manden med len. Please, please, red vores mor Snehvide. Hun har så godt i det hjerte. Hun er ikke klar til at forlade det her sted. Please. Hvad siger du? Please, please, please. Please. Det ser ud til at være et ja. Ja. Vi har reddet hendes liv. Godt. Hun er reddet. Hun er reddet. Snehvide, du er reddet. Snehvide, du er reddet. Kom så. Åh, Snehvide er blevet vækket til liv igen. Det lykkes åbenbart, at jeg skal overtale med. Yay! Ej. Nu tror jeg bare, at jeg gemmer sådan her. Fordi at nu er hun reddet. Hun kan få lov til at leve lidt længere. Plus, så dør hun ikke, når vi tænder spillet op igen med det samme. Altså, mit hjerte, det har bare helt vildt. Jeg er ikke klar til det her. Det var for tidligt. Det er ikke endnu. No. Hvad sker der? Nå, jamen. Jeg ved slet ikke, hvad skal jeg sige. Mit hjerte, det kører bare derudad. Jeg synes, du skal gå på toilet, og så skal du gå i seng. Og Evie, hun sover bare. Hun kender slet ikke til, hvad der er sket. Hun har det fantastisk. Hun er bare træt. Og Snehvide, hun er sulten, efter hun har været død. Hvad står der hernede? Oplyst og inspireret. Det var de vildeste visualiseringsteknikker. What? Samstød med døden fra at blive reddet. Man får mere et optimistisk syn på livet, når man undgår døden med død og næppe. Amen. Hvad er det der? Sørger for at miste en god ven? Hvem er det? Det var slet ikke det her, vi skulle i dag. Hvem er død? Jeg er klar til, at der er flere, der er døde. Prins Werner. Prins Werner. Prins Werner er død. Nej. Det er jo Snehvides far. Hun sørger ikke over sin far, eller hvad? Prins Werner. God ven. Det er din far. Han er ikke en god ven. Lykkelig barn. Far. Prins Werner. No. Det her, det er ikke. Det er ikke sådan, jeg regnede med, at det her afsnit skulle være. Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg bliver nødt til at lukke nu. Jeg kan ikke finde ud af det her. Hvad sker der? What is happening? Nej, nej, nej. Skynd os. Afbrød. Jeg skynder mig lige igennem. Nu lever hun, så dør hun ikke næste gang, vi åbner. Godt. Så er der styr på det. Men prins Werner er død. Nej, nej, nej. Og fru Tremaine, Lady Tremaine, hun er forsvundet fra verden. Altså, hvad er det lige, der sker? Jeg smutter nu, inden alting går galt igen. Kan I have det godt? Hej, hej.